Ya me eché él. Ya se adelanta. Ya Sara, calla y force, ¿ok? Hey guys, it's M&M Gaming here, and today I'm playing Syra bot lane with Deldur, and Deldur he's 8 carry Teemo, so that's great, you know. Hej så vänner, idag så ska vi spela Syra bot lane. Det er nok nødt til at carry dig. Okay, tag bare rolig, jeg skal nok carry, okay? Jeg ved ikke hvorfor jeg går op i mit kul. Men det er lige meget, jeg skal nok carry ham alligevel. Så det giver mig selv en klog der. Så er planen at drenge efter... Tom, kig på mig. Lover I alle sammen kigger på mig? Jeg kigger på dig. Jo, for det også. Lad mig. Flash! Hvad med Adam? Hvad laver Adam? Vi tager Jin. Gutter, ja. Ja, vi tager Jin, dude. Run, dude. Flash, ja. 3, 2, 1. Go. Ja. Fuck it. Ja, jeg tager noget. Nå, Adam. Vi fejrede Flash, det er strengt. Få lige bøtter. Ja. Han er level 7 med Jin, ham der. Because you are support. I know she started with a blue buff, so I ran over this wall right, and then I go went right through the red buff. Fine. Now I have double buffs and I'm level experience, advantage. So I see an opportunity to gank mid, and I go. I expect a nice follow up, but here it goes. Here it goes. High speed fire. As I fake the gank, I try to go in. Guys, don't let me die, please. I get hit by the Q and I notice I'm starting to. He's trying to join Discord because he's texting me and saying, why are you not answering? Why am I still talking? Sorry guys. Sorry subscribers. Like and subscribe. Oh shoot, blind Adam. Oh shit. Let me Adam. Tak Adam, du fucking saved mig. Du godt lade Adam. Fuck yeah. Dø sin. Fuck det muligt. Hvad fanden? Åh, det der ligger faggot, det er kraftedt med isærende. Ja, det er ordentligt sådan. Det er også den der lyd. Ja. Easy kill, dude. Nej, Adam vil det over. Adam. Jeg må tage på det her kill her. Don't blame him. Jeg kan ikke få det, dude. Oh! Oh my god, du er så god. Jeg prøver kuget. Du er forfærdelig. Hvad er der bare? Du er fat. Men Emma eller Marine, skal de sådan høres tale sådan? Nej! Tak. Nej, fuck for lort. Hey guys, welcome back to the Tom Show. Today we're gonna play... Oh, for fuck's sake. Okay. Bedre, så skal jeg lyde på. I hate when parents just like do shit and you're not prepared for it. Man, what are you doing, you freaking noob? Emma has 6 minions. I got Adam. Jamen, I was talking about Adam. The noob Adam. Fine, jeg kunne have fået 2 kills.
Hvis jeg bare havde brugt en kul, men jeg prøver... Nå, på gangs. Jeg kommer godt. Det er så ikke det. Ja, jeg kommer godt. Jeg kan ikke lide det. Hvor lige kommer. Okay, fjolten. Wow, Adam. Skal vi add Gustav den her? Ja. Kan du gøre det med? Nej, det er ikke mig, der har retten til det. Okay, så gør jeg det bare. Jeg kommer. Kom så, Tom. That's a kill. Fucking kurs, mand. Fuck Syra, fucking genial, jo. Thomas, hjælp mig. Hjælp mig. Jeg vil have farme. Jeg tager. Jo, M.A. Jeg kan ikke kill. M.A. du support? Ja, og jeg kan have mit kill. Hvis det var kill. Nej. Kom nu. Er du klar, Tom? Er klar? Ja, jeg er så fucking klar. Du har sygt flash, ikke, Tom? Sindssygt. Oh no, this dude is already leveled. Se, Tom, jeg gætter kill. Jeg så, Tom. Jeg får ham ikke. Tom, hvis du ikke får ham ikke, så fucking lort. Tak for ikke at være fint. Oh my god, Adam. Hvor det går godt, Tom, kan jeg se. Oh, gank! Kunne vi fuck, det er det tidligt. Og det går godt, Tom. Oh! Oh! Shit. Jeg er ikke lige, fuck, man bruger hurtigt mad, som min har, virkelig. Især min lillebror. Lad mig forblive! Over til manden. Ja, det tager tilbage. Adam, hvad er det, der er lavet, Adam? Sorry, Jo. Læg. Okay, Jo, jeg ganker dig konstant nu, okay? Du siger, jeg lægger. Jeg gider ikke, hvis jeg tager Adam. Nej, jeg kommer godt nu. Okay. Thomas, han er okay, kunnet. Okay, det er Nej, okay, Marinus, jeg kommer og ganker top. Adam, jeg kommer! Nej, jeg ganker top. Jeg har ikke lyst til at være sammen. Det er ikke fordi Adam er lort, vel? Jo, men... Ja. Det er da ikke, fordi han er god. Nej, jeg er fucking syg, okay? For nu er der jungler, jeg. Ja, jeg kommer også. Oh my god! Okay. Report. Go! Sygt! Fuck hende! Fuck ham her! Du lader rart nogen til! Du har ham ikke, Adam? Captain, Adam, som du sagde, Adam. Sorry. Ja. Jeg kommer med, Jo. Tak. Det er Adam har 0-3. Vent, jeg tager lidt nær, vent. Den giver mana, vil du godt det? Ja, det der. Det er Donnie, det der, jeg tager. Jeg tager fra ham med. Yes, yes. Tak. I'm over here. Okay, jeg ganker midt. Tak. Og jeg vil gerne have noget XP på at se. Er det okay? Må jeg gerne tage Adams farm? Eller det er dårligt? Ja, tag Adams farm. Tag han. Han er fucking lige glad. Han er lort. Han er lort. Jeg har 36. Okay. Jeg har 36. Adam er god. Nej, jeg har 36. Kan jeg 60? Jeg har 36. Det er ordentligt godt, hvis du får første joy, Marines. Meanwhile, I take it. What the hell is your fucking problem, bitch? Du bliver konstant ganket, Marines. Det er Sven. Ja, man, jeg solo Drake, man! Power. Ja, jeg tager lige den her, og så tager jeg Red, så kommer han. Ja. Kan du ikke bede til mig? Kan du ikke bede til mig? Guys, virkelig, jeg lader ikke. Adam, lad nu være! Goddag, jeg var attempting trick. Guys.
jeg går ikke bot for noget, det gider jeg ikke. Stop nu, Adam. Nej, Emma. Du tog et valg. Nå, jeg troede bare, at... Ja, han tog en rip ham der, ja. Jeg slår mig ihjel. Jeg troede, han kunne få lov op. Gudda, jeg vil bare lige sige, at jeg døde ikke, fordi jeg var lort. Jeg døde, fordi at, jeg var attempting trigger. Jeg var lort. Nej, ja. Jeg var bare inde for at drive ham her. Thomas, jeg kom faktisk lige i tanke om noget. Jeg skal være mega eller jeg kan lige læse mega store i stedet for... vi tørrede Tom. Jeg kommer. I'm on my way. I'm on my way. I'm only one call away. Jeg ved ikke, jeg sagde det. Jeg ved godt, hvad du sagde. Det er kun et kald væk. Shut the fuck up, jeg lige havde. NEJ! Jeg troede, du havde mig. Jeg ville give dig killet. SS. Jeg ville give dig killet, fordi du vil gerne have en Avengers. Jeg har brug for hjælp. Du har Adam, så er det ikke. Nej, ikke sådan hjælp. Sådan. Ja, sådan det. Nej, desværre. Jeg har sagt det sidst, bare lige. What? Jin skader meget, dude. Ja, jeg kommer. Emma, jeg kommer godt. Emma, jeg kommer. Du har hans E. Dude, du er hans E, der skader sådan en kvart HP. Holy shit, er det kun en E? Okay, jeg kommer på det, man. Det er en svamp. Hans svamp skader fucking meget. En svamp? Du kan være en svamp. Du kan wow! Nu bliver du bare grappled. Din retard, man. Oh my god, hun er level 10 i der. Nej, lad nu være. Ej, man, come on, man. Altså, det er ikke Adams skyld, der er endnu to kills. What? Han går ikke ham der, Adam. Må jeg få blå? Ejles. Skal jeg bare tage kældet? Nå, ja, men... Åh, oh, sorry, læg. Okay. Ja, han køber armor penetration. Han er en faggot. Vi kan også tage Rift Tail, hvis det er. No. Åh, han flashede. Haha, husk du. Jeg har ikke smite, desværre. Mig og Adam vil godt tage dem her. No. Skal jeg tage den, eller vil du have den? Fuck, jeg dyrker om hårdt, Adam. Det er din egen, Adam. Det er godt, Adam. Adam, det er godt, bait ham ind i sine bomber. Nå. Ja, ja, så. Goddammit, dig. Kan 6 af dig? De egne kommer. Hallo. Kom, jeg hopper over væk, så koger du mig. Gud, jeg kommer også, jeg har holdt. Okay. Jeg tager 6. Jeg blev. Åh, god hold, jo. Vildt god hold. Jeg er godt. Hello, guys. Nej, jeg kommer. Jeg beskytter mere tøv, dreng. Diana er herinde, nej. Nej, men den tøv, som er noget, jeg husker. Det er bare lidt dårlig ord, eller noget. Jeg får den ikke, okay? M.A. Kom og hjælp mig, jo. M.A., jeg kommer bort nu. Nå, jamen jeg kommer også bort nu, så det er fint. Jeg kommer også bort nu, så det er også fint. Du er så boostet.
Må jeg komme hjem med? Hvad fanden? Den der? Ja, jeg kan se den. Synes Drake? Nej. Han er ham. Nej, det er det så. Det er bare turret. Du vil hjælpe lige midt, hun er ret stærk. Jeg kommer. Hun får turret. Jeg var også spændt på dem. Nej, hun skal to få turret. Og så kommer vi bare sådan. Dum, dum, dum. Jeg kugler. Jeg har kugler. Oh nice, mate. I know I'm good. Åh, jeg fik killet. Perfekt. Ja, jeg vil bare lige være sikker, ikke? Sådan, det vil være noget, vi siger. Mate, du har ordentligt godt det der. Hvad starter jeg? Jeg ved godt. Oh, fuck! Boys? Fuck, oh, mate! Another one! Hey, mate. Jeg kunne tænde, mate. Ja, jeg ved godt. Damn. Jeg har aldrig forstået, hvad Jake skal gøre. Oh my god, my damage! You, hey, I did something too, you know? Yeah, you did some too, but my damage was pretty clear. Yeah. Det er fucking godt, det der med min magic system armor. Du klarer nogle jumpers, så hold derhenne. Ja, hold dem. Der er flere. Nej, kæmpe. Oh my god, hvor er de dumme. Se. Jeg forstår ikke, vinder vi. Det ser ud til, at vi vinder ud. Ja, nå. Åh, se, alle mine turret skyder på hende. Turret, ja, yeah, okay. Når du spiller for meget Torbjørn. Am I right? Nej. Come on, guys, am I right? Am I right? Nej. Come on, guys. Come on. Jeg skal overwatch på den. Come on. What the fuck? Turret midt. Putter de lige på turret midt. Ja, what the fuck? Skal vi pushe, Marinus? Lad os bare pushe. Hey, kom. Jeg kommer midt nu, jo. Ja, jeg kommer også midt. Altså, mig og Marinus, vi har virkelig hurtigt push, fordi han er rageplate, og jeg har Hydra. Så kom Marinus. Hun så rageplate. SS bare. Nej, jeg tror ikke til Drake. Det er fint nok at sige til Drake. Så kan mig og Marinus få indhøb. Jeg har haft 2-2, hvis jeg ikke laggede på tidspunkt. Sig det bare. Kom nu, Marinus. Hallo, jeg tager blue. Okay, jo. Run, Marinus. Jeg tror, drengen. Jeg måtte lige have i busken. Marinus, vil jeg blive ved? Jonathan, you wanna get blue? Holy shit, det skader. Hvor er jeg henne? Det skader meget, hvordan jeg er. Jeg kan ikke hjælpe dig der, Marinus. Du er færdig. Ej, jeg gør det samme. Mistakes! Det var heldigt, at vi ikke lige filmede med på det her. Ja, det er rent ærger. Han er sådan... Jeg har dræbt ham 3 gange i hans jungle. Ja. Fuck ham. Han ved, hvordan man farmer Adam. Fuck ham, vil jeg lige stoppe? Han holdt alle minions. Han holdt alle minions op. Holdt alle minions. Ja, han burde en bombe med det minions. Min support. Jeg har flere minions af Adam. Nå, jeg også. Ja, du er meget god ting, der. Jeg ved det godt, Tom. Du behøver ikke fortælle mig det. Ja, jeg ved det godt. Det er overhovedet ikke selfish på nogen måde. Og klar, jeg skal lige 1v1 ham med blitzcranken her. Svin. Blitzcrank. Åh, jo, du er så god til på en 12, mand. Oh, my god. My god. No, oh, my god. Way. Jeg vil gerne drikke plads 6, for den flavor. I will join you, because I'm a snack. Er der nogen, der vil hjælpe mig med Blitzcrank? Jeg kommer også. Blitzcrank. Men først... Let me take a selfie. Nej! Kan sigte dig hernede, dreng. Hold væk. Hold væk, bror. Hold da væk, dig. Ja, det gør du. Du er lige ved at kalde mig Adam, dude. Push, jo. Hold nu! Hvorfor tager Oliver ikke? Jeg ved ikke, hvorfor. Det er sgu Oliver. Jeg vil gerne have det. Jo, vi tager dem! Vi tager dem! Nej, lad mig komme ind først. Fuck, I fucking! Jeg må ringe til Rikken. Men du kan ikke få ikke tid. Nej, der kommer vi til tøvet. Hvor er det med?
don't have to argue about the invisible friends, but... Fuck the number! Yeah, top. Yeah. Thomas clean. My god, a fake. Adam, so go! Adam, go! The fuck? Adam, go! Yeah. Shut down. Go on, go on. Du var ordentlig god til Kashi. Adam synes, at Adam han tog et kill fra mig kors, man. Han er vel lærer. I'm not proud. I'm not proud of that shit. Jo, jeg pusher lidt tørt, by the way. Man, bare det fint top nu. Okay, shit, jeg skal have. Er der for kill? Nej, han dør. Nej, han går på dem! Han er ret god, Adam, faktisk. Jo, vil du hjælpe ham med at få kills? Hvad? Han dør nu! Nej, Adam har 4 kills. Hvad sagde du med ham? At Adam bedre end dig? Nej. Men du synes, han er bedre end at regne med. Nej, ikke mig. Nicky synes, sådan... Han har 4 kills, altså. Han er lige så mange som mig. Nej, nej, nej. Han er sådan altid lige... Hvorfor er det med? Han er altid sådan... Elvi med. Elvi med. Elvi med. Det er fucking sygt. Du flasher. Jeg flasher 2 fucking vilde gange, jo. 3 næsten. Oh, nice dodge. I'm a come. Fucking... Rigtig svin. Good. Good job, dude. Jeg knibber den. Tak, lige måde. Der er jo lidt god spiller. Hvorfor blev vi ace? Nå, men hvad vi vandt fejlen? Hvor er vi vandt fejlen? Good job, guys! Jeg vil også gerne spille til Tyler næste game. Jeg vil også gerne spille til Casu Pernas game også. Åh, må jeg spille mid? Du er ret god til en support. Ja, men jeg har ikke lyst til at spille med Adam. Jamen, Adam spiller top næste game. Nå, hvem kan sige det, Carrie? Nej, Marinus er top. Nej, Marinus... Nej, Adam kan ikke sole længe mig. Det var en hand. Det var en hand. Wow, jo. Så lige hen til. Jeg så bare, at du har overvæg, når han flyttede langt. Ja. Jeg kommer med. Tak, du. Wow, jo. Lidt late måske, jo. Wow, jo. Og så stod der pludselig. Det går imod en, så kom der 2, og så kom der 3. Så var der 1, så var der 2. Jeg vil nævne den der bog, Emilie, at læse hver gang, at de ser noget, der var 1, der var 2, der var 3. Ja, virkelig. Der var 1, der var 2, der var 3. Der var 5, 4, 5. Der var 16, der var 17, der var 18, der var 19, der var 20, der var 16. Der var 58, der var 59. Der var 53.000. Der var uendelig. Der var så mange sten på jorden. Der var 1, der var 2, der var 3, der var 4, der var 5. Åh, hvad er den der wave? Hun kan slippe i! Jeg kan tage... Ja, jo, nej... Nej, det er så lidt Baron. What the fuck? Ja, det er fint nok. Jo, de fucking har Baron i hovedet. Please, dø for 20 minutter. Emma, kan du ikke spille support, og så alligevel bare tage kills den? Adam? Ja, eller jeg gør det. Nej, jeg gider ikke have Adam med det kære. Okay, du spiller bare lidt så. Jeg spiller bare Casu Pire og Naga. Ja, top. Eller kan jeg kan fuck. Skal jeg komme mid? Kan 6 komme. Okay, jeg projekter. Sorry, hvordan jeg dodgede. Det kan aldrig dodge, vel? Jo, det fik den. Gjorde du? Ja. Jeg vil også gerne være med, dreng. Dreng, der kommer ind. Er du klar? Så. Kom, lad os tage tøjt botsling. Botsling. Ja. Løs botsling. Jeg tager midt. Ulla, jeg tager midt. Ah, okay. Kom nu. Der er kun fucking... Ja, bare gør det, Marinus. Bare det fint op.
Jeg skal ikke passe så mange bomber på minions. Ja, det er virkelig sjovt. Det var faktisk... Hver gang han ser minions, så kaster han bare bomber på den. Ja, den dude. Åh, oh, jeg har meget gold. Jeg har en intet farve, Mikkel. Dreng! Jeg ved ikke, hvad jeg laver, men okay. Jeg tror ikke, hvad jeg laver. Wow, Tom, du filer ordentligt meget. Det er fake, jeg blue. Du har lavet børnetøj. Ja. Ja, det er stolt. Ej, Tom, kan du ikke også stoppe med at være boostet? Nej, jeg har ikke lyst. Ligesom, bare sådan... I game, bare lad være at booste. Where is your damage? You where is you? Minion. Where is your life? Oh, blood. Jeg kan til double. Min mom skal også jo. Jo, du dør. Jo, du er så boostet, det er helt vildt. True story. Wow. Hold ham. Du har godt lavet det der. Du har godt lavet det. Hvad? Hvem sagde det? Wow, guys, why can't you just 1v1? Go low, Magnus. Yeah, it didn't. Why can't you just not 1v1? why do you have to kill yourself? Yeah, okay. Holy shit, du skal, Magnus. Rik, Jin! Fucking Adam. Adam, like Adam! Oh, man! Jeg ved ikke helt, om vi griner mig eller Adam. Adam. Nej, tak. Jeg troede lige, at jeg sagde et eller andet dumt, og så... Don't show, Adam går sådan, jeg tager blue. Dips blue. Yes. Adam får den god. Ja, han får den en af dem. Er der bare sådan en virkelig... Han er bredt. Nej, det er ikke. Nej, han er sådan, han var lige smadret lige af skidt. Det er Thomas. Det var nice. Ja. Godt lavet, Adam. Bodam. Jeg kunne komme med os til blue efter. Bodam. Ja, kom. Åh, oh, fuck. Det er svært, Ej, uff, ikke lige. Oh, my God. Dips blue. Dips red. Jeg nyper alle jer, der tager den. Kom, Adam skader. Prøv at se, der var kun Adam. Og så lidt mere. Erik, stop med at tage min kills! Ja, jeg tror, man er lidt sjov der. Hallo, jeg bliver sådan nødt til at prøve at læse mod Adam, for han ved, hvordan han er. Adam får... Eller Emma får det. Nå, okay. Nå, fuck. Ja, lad mig få det varmt. Okay, det er ikke sjovt. Wow, du tog mig triple kill, Tom! Emma, du tager alle mine kills. Fucking selvfølgelig skød på mig. Nu begynder jeg at skyde på Marine. Nej, det kunne bare være grineren. Nej, det kunne bare være grineren. Men nu begynder jeg sådan lidt rigtig hurtigt. I level 18. Ha! Jeg løber mod 388. Hvor er det til at være? Nej, 388. Nå. Det er bare min passiv, den stakker. Eller det der, du gør... Jeg er heller ingen cloud drinks. Det er min fejl, drenge. Ja, jeg tror. Hvad? My bad. Ja, what far? Er det den kan... What far? What far? Eller hvad? Drømmer, tak. Nej, tak. Jeg kan ikke lide det. Oh! Guys, så det der. Adam! Adam, bros! Adam! Ja, vi skal komme, drenge. Got it. Ja, ja, agree. Nice trouble. Jeg er ikke med dig. Sorry, Ryan. Lad være at jorden tænder mig endnu, så lad være.
Wait for Drayton, wait for Drayton! Go in! Party, run! Can I lean? Run! Do. Oh jeez. Can I lean? Oh yo! Wombo combo! Oh my god. I'm just gonna join the middle, maybe. All them is Win. Yo! Where to go but then kiss your past all from here. What? Where jo, hvordan fungerer Cassiopeia så alt? Ved du det? Ved du det? Altså, det er ikke, jeg synes bare, at det er bare sådan... Prøv at ramme alle dem, du kan, bare sådan ramme dem, du er i nærheden. Jamen, hvis de kigger på dig, ikke? Mm. Så bliver de stunnet. Åh, er du for kill? Nej, det tror jeg ikke sådan. Jeg tror bare, det er sådan... Jo. Er det? Ja. Og hvis de, ja. Hvis de kigger væk, så... det er derfor, jeg synes, du var så god til at bruge den, fordi hver gang... Så kiggede de på dig. Nå, men det er fordi, det var fordi sådan, jeg spillede med Diana. Jeg ved bare sådan, om hun kugger mig, så holdt hun hen på mig, så sådan, der holdt der. Men jeg vidste ikke, det var kun fordi, der var. Tom, kan du ikke godt lade være kill til Konstantin virkelig? Nej. Marinos, så højt, Marinos, kan du ikke? Jeg tager Baron, skal jeg tage. Okay, så fucking højt! Nej, hvorfor kender du så fucking højt? Jo, lad være igen. Ja, det gør jeg også. Fucking bare kan ikke se, hvor meget mine minions gælder. Så det er fint. Ja. Og der var mange ting. Ja, så. Årsemål. Må jeg få det her med en, så kan jeg få turbo? Ja. Ej, det var nemt, det der game. Jeg har brugt lige begge mine der. Skal vi vente? Ja, så. Fuck, jeg skader meget på turret. Fuck, bare her med skæmme, men vi har fuld mand, er vi? Ja, det er jo. I dig går... Jeg vil gerne have S. Wow, jo. Du er et monster. Okay. Nej, men det er sådan en mindre chance for det, hvis du taber. Åh, ja, jeg har også fået et spil for min setup. Der fik jeg pentakill. Jeg ved, hvordan er det. Jo, det er meget fint. Jo. Jeg har holdt den ny. William! Marina skulle jo kortere, by the way. Yeah. Guys, jeg har ikke nogen, jeg har holdt dem alle sammen. Prøv at se, hvor meget skade på dem. Virkelig, prøv at se, hvor meget skade på dem. Jeg fik dem alle sammen mere eller mindre end lavet. Tag ham! Han er lige. Han flæskede, what the fuck? Han tog haft så mærkelig flæskede af det. Er klar? Er klar? Master Ultimate! Master Ultimate! Det var faktisk ordentligt god, du fik ordentligt mange ind. Og der er ingen, der follow-up. Nej, men jeg har stået alle sammen med ingen follow-up. Jeg havde sådan samme måde. Men jeg havde alle sammen mindre end halvt, på grund af min damage over tid. Hammer time! Det er jeg skyld, hvis vi taber nu. Ja, sorry, dog. I have no good head carry, sorry. Fuck off, will you? Ready for battle. Ain't man a fun goofer. Oh! Jeg er bare only lort, drengene. Sorry. Det lader mig lige for blue. Det er min, virkelig. Fuck off. Manus? Du prøvede faktisk. Jeg slipper ham. Det vil være bare et halvt sekund for hurtigt. Hvor så toxic på engelsk? Fuck! Altså, M.A. Jeg er ikke nogen, der har lyst til. Fuck. Du er så for. Stunned! Oh.
Der hopper du ind i. Jeg gik ind i den der, jeg gik ind i. Ej, hvorfor fighter I? Hvor er det dig, vi fede gamet? Lad de fører i 10, med 10 kills, skulder. Ja. Jeg er død. What the fuck, jeg ved, du er død 15 gange. Det er ikke noget. Jeg er død 10 gange. Men det er jo 7 gange. Fuck i lort, mand. Alle får jeg hvorfor er Adam 466 AP? Virkelig. Det er sådan næsten lige så meget, jeg har. Adam? Jeg har 466 AP. Jeg elsker Adam, han er bare gældig, han siger intet. Ja. Løb bare rundt. Han rundt sådan oven lille, og sådan nogle gange, så syg, sådan. Sådan bare ligger bomber. Prøv at se, han ligger bare sådan bomber over det hele. Og så ved han ikke, selvfølgelig han kun med minions, fordi... Han er sådan ikke. Jeg tror, at du venter på minions. Nu skal jeg kigge om på hende der. Fucking god. Next! Ødelægger han din mikrofon med hans skrig? Det er okay. Ikke min humor. Hvorfor er de altid skal mobbe Adam? Fordi de bare er sjov. Hvorfor kan I mobbe ham? Det er ikke sjovt for ham måske. Skal vi group med? Skal vi group med? I backstabber. Hvad? Du Putin. Fuck sake. Det er hun også. Sorry guys, min damage virkelig. Sorry, min damage. Made loads of sense, I know. Loads? If I will not do it, du dør lidt. Satan. Lad... Hvis vi ender. Wow, de er 200. Nej, jeg skal have nogle minions. 5 mere. 9. Drenge, jeg køber 10 mål, og så går jeg 10 mål i et cabinet game. Nej. Vil man give, du ikke Syra? Nej, det gider jeg ikke alligevel. Nej, så gør jeg midt. Okay, drenge, jeg har 200 minions. Tom, der er ikke gået 5 minutter. Det kan være, du mister farm. Nej. Ja. Den har jeg ikke tænkt på. Nej, ikke klar. Jeg gør den rigtig try. Har det ikke gået ned, tager jeg et shoot. Jo. Ready for battle. Jo, jeg må ned og tage et shoot. Okay, for Adam, han går bag, sagde bag minions. Ja, det er helt sejt. Nej, det skal man. Det var Adam, der er rigtig god. Han har 12 assist, Adam. Ja, det er for ham. Det er på grund af, han har 12 assist, Adam. Nå, Tom, din det. What, han flashede godt af dem. Hvorfor er han sko? 11? Han har spillet 11. Vil du være for årsaget til Baron alene? Tror jeg ikke, er det Baron alene? Nej. Ja. Det var min E, den har sådan, skal lige... Min E har sådan et, mindre end 1 sekund cooldown, når den skader 300. Altså lidt dumt, når alle sammen er døde. Okay, der er en, der er død. Oh, is that a triple? Is that a crawler? Marinos, det kan du ikke, det der. LOL. LOL, Thomas. Give me my panther! God, it's my panther again. Fuck! Marinos, kan du holde den, så kommer jeg. Eller vil du bare tage den? Okay, nej. Nu får den fuld liv. Fucking laden. Jeg kan ikke gøre for det, at vi fucking passive stacker på fucking... Et andet. Hvor jeg kan ikke boots. Virkelig? Execute du jo? Eller... Hvad laver du jo?
Jeg skal prøve noget sjovt. Jeg skal prøve at flashe ind. Åh, Adam! Sammen, Adam! That was so bad, holy shit. Jeg er rigtig svag. Nej, TP ned til... Kan du ikke, sorry. Nej. Jamen, Thomas ændrer. Okay, jeg ændrer ikke bare roligt. Jeg skal nok lade være bare roligt, gutter. Fuck, du er tæt på den begge to. Det er med, hvorfor skriver du crunchy high backdoor? Hvad? Det har jeg aldrig skrevet. Læk, læk. Højst sandsynligt, det må højst sandsynligt have været læk. Ja, det er fucking lort, mand. Jeg har ikke noget tid. Ja. Jeg kan godt ende nu. Kom så, Adam. Adam, kom med en lille bitte. Adam kan komme til noget Asian. Nej, vent på mig. Adam er kommet til undsætning! Adam. Nej, det er Adam, han gjorde det. Åh, han gjorde det. Hvad er det? Fucking Adam skaffer jeg to kills. Nice. Det var aldrig godt, hvad lavede Adam det der? Ja, Adam. Jeg kan bare sige, at du synes, det er ikke. Nej, jeg er på vej. Lige spørge, skal du fucking tale ordentligt. Knut den store. Nej, jeg vil have sidst. Og jeg fælder. Nu er backline, så er det for at gå. Der er sikkert ikke nogen af jer, der lukker. Min klog, ikke det? Jeg laver, at du kan se. Det kan jo godt stoppe at tro. Velkommen. Dreng. Chat. What? 11.000? Jeg ved ikke, jeg var glemt at kigge på. Fordi jeg solgte licensen. Nej, M.A. stop. M.A. vil gerne vinde. Det vil jeg gå fuld AP den her gang, så. Jeg får den købet igen. Okay, jeg køber igen. Nej. Emma! Sådan der. Too late. Emma, vi vil gerne vinde det. Emma, vi vil først gerne vinde det her. Jamen, jeg vil også gerne vinde. Jeg kunne bare nå backdoor. Nej. Emma, stop! Emma, tag sammen. Nej! Emma! Jeg er stadig inde her. Det er derfor, jeg er backdoor. Du kan ikke backdoor med det der. Jeg kan easy. Han flasher. Jo.
Drenge, jeg kommer til at skade fucking meget nu. Jeff kommer, Jeff kommer, drenge. Jo, jeg gør. Det er løgn, det der. Det er løgn, det der. Han ramte ingenting. Oh my. Gutter, hvorfor er Blitzcrank så stærk, gutter? Jeg tog lige K6, jeg tog lige K6, drenge. Så er den dem. K6. Kom on! Kom on! Guys, hvad synes jeg, Tom, hvad synes jeg skal købe nu? Kan jeg købe noget Abyssal Crystal? Scepter? Ja, Abyssal Scepter, den god. Eller jeg kan købe Lichbane. Tom, hvad synes jeg skal købe? Hvad? Kan jeg købe Rod of Ages, den gør os liv? Oh my god, jeg forsøger Emma. Emma, virkelig, hvis vi taler mig, så reporter du så hårdt. Okay, det er fair nok. Gutter, Tom, hvad synes jeg skal købe? Sonyas. Rod of Ages. Sonyas. Nå, Sonyas. Og så er jeg med, hvor svært du kan din fede pusse, mand. Fuck det dårligt. Hvor svært du kan din fede pusse, mand. Han fejl. Ja. Hvorfor virker Ruben Shuriken ikke til Syra? Du vil ikke have noget med mig. Det har jeg da. Jamen, jeg tror, det er... Jeg skal bag dig væk. Hvor er jeg så jeg bag dig. Nå, jeg minste damage. Jeg er bare på den beskæftiget. Ja. Åh, der er Anna. Det går. Nu gør jeg altid det der, mand. Det er sådan en anden dag. Fuck, det er sejt, det der skin, eller kan jeg se skin.